Siddepladser. Siddepladser i byer bruges primært til at opholde sig i kortere og længere perioder afhængig af situationen. Tiden opholdet varer afhænger af hvor meget der er gjort ud af siddepladsen og beliggenheden. For at opnå den bedste siddeplads skal den ofte være placeret i kanten af rummet. Ryggen skal være dækket, udsynet skal være godt, og der skal ikke være for meget støj, og ofte placeret ved attraktioner. Primært. Steder der er tiltænkt at skulle sidde på, f.eks. stole, bænke og andre sædemøbler. Fokus på materialevalg i forhold til klima og placering. Klima i forhold til varme af solen, og placering handler om lys og skygge. Sekundære siddepladser. Steder, der egentlig er tiltænkt og bliver benyttet til noget andet end at sidde på. Det er steder, hvor man kan slå sig ned spontant og uformelt. Det kan eksempelvis være trapper, gelænder, sten, kanter på huse osv. Man slår sig ofte ned i længere tid på primære siddepladser, mens man blot bruger de sekundære til at hvile sig på. Løse stole. Betegnelsen løse stole betyder siddepladser, der kan placeres af individet afhængig af behov. Det kan eksempelvis være caféstole. Placering, beskyttelse, udsigt og lokalt klima går op i en højere enhed. På den enkelte siddeplads får man det for flere verdener. For eksempel Superkilden, hvor der er blevet hentet ting hjem fra forskellige lande. For eksempel et springvand fra Marokko, bokseringen fra Thailand osv. Vi kan konkludere, at en god siddeplads er afhængig af situationen og området. Hvis man skal sidde ned kort, vil man foretrække et mere uformelt sted. Og hvis det skal være et langvarigt siddeophold, skal siddepladsen helst være komfortabel, og der skal være noget attraktivt at sidde der.